Se, der var en kone på landet. Nej, hun spiller ikke trompet blandt andet. Må jeg nu få lov til at fortsætte, tak? Ellers forstår ungerne jo ikke et klap. Luk nu ørerne op, for historien er skæg. Den handler om dyr og en kurv fyldt med æg. Se, der var en kone på landet. Hun havde en høne, blandt andet. Nu lægge æg er hønens fag, og denne gav et hver evige dag. Der var et par snese, da de blev talt. Se, det fandt konen ikke så galt. Hun dem forsigtigt i kurven fik. Tog den på hovedet og gik. Til staden styrede hun sin gang, men hun var ene, og vejen var lang. Skønt hun gik til af alle kræfter, nu tænkte hun over og regnede efter, hvor godt hun fik sine æg betalt. Og det var jo heller ikke så galt. Ja, vist. Således hun går og taler. For disse får jeg en hel rigsdaler. For den vil jeg købe 2 høns. Lad se, med den derhjemme har jeg da 3. Hver lægger æg, og om ikke længe kan jeg handle igen og komme til penge. Jeg køber 3 høns til de 3, jeg har. Se, det bliver 6 deres æg, jeg tager. Jeg sælger de halve, den anden rest skal ruges til kyllinger. Det er bedst. Jeg får da en hønsegård, tænk dig bare. Og den tager til det holdende varer. En del lægger æg, og en del ruer ud, hvor jeg bliver rig, du søde Gud. Jeg køber 2 gæs og et lille får, og bedre handlen går. Med æg og med høns og med fjer og med uld. Til sidst får jeg pengeposen fuld. Jeg køber en gris. Jeg køber en ko. Hvem ved, måske kan jeg købe 2. Se, det giver af sig, og efter et år har jeg hus og folk og køer og får. Så kommer en frier ind i min stue. Han kysser min hånd, og jeg bliver frue. For han har en gård, der er større end min. Og jeg bliver så fornem, så stolt og så fin. Jeg tåler ikke den mindste snakken. Jo, jeg skal videre og knejse med nakken. Og ret som hun sagde, det gjorde hun så. Klask. Æggene der på jorden lå. Med dem den hele lyksalighed faldt. Og det var i grunden ikke så galt. Se, det var historien om konen med æggene. Men inden I begynder at løbe på væggene, skal vi lige have fundet på det allermest svære, nemlig noget, som er klogt og som børn nemt kan lære. Jo, hvis man både bærer æg og samtidig snakker, er det bedst at have æggene i æggebakker. Ja, noget af det. En gang til. Ja, okay, jeg har den. Ja. Er vi færdige? Nå, okay. Jamen så, okay. Vi ses. Det er godt. Hej hej. Ja, det er godt.